Og velkommen til. Jeg hedder Carsten, kommer fra Vejdirektoratet. Vil lige starte med at sige lidt om, hvad vi har planer om her i aften. Det her det er den dagsorden, vi tænker, vi skulle igennem. Vores plan er at snakke herop fra i noget, der bliver en 40 minutter eller sådan noget, plus minus deromkring. Så er der mulighed for nogle spørgsmål her, hvor vi alle sammen sidder og kan høre, hvad hinanden siger. Men ellers er det også rigtig vigtigt for os, at vi har noget tid bagefter til, at vi kan mødes ved nogle af de kort, vi har her, eller ude i forhallen, hvor vi har lagt en masse andre kort op, eller ved nogle af vores plancher. Så man kan tage en snak i lidt mindre grupper, eller en til en. Vi håber på, at det hele kan spænde af her over de næste par timer, men han har sagt, vi bliver her, så længe der er nogen, der gerne vil snakke med os. Og ellers en anden vigtig ting, jeg vil sige, er, at vi optager mødet her. Det vil sige, at vi optager alle vores præsentationer, altså oplæggene her, os der står heroppe og siger noget. Og så lægger vi det på hjemmesiden bagefter, så man kan enten se det igen, eller sige det til sin nabo, hvis hun ikke kunne være her. Ja. Og jeg vil skynde mig at give ordet videre til Kenneth Tønning, som har lovet lige at sige hej her fra starten. Ja, mit navn er Kenneth Tønning, og jeg er formand for teknisk udvalg i Holstebro Kommune. Holstebro Kommune byder sammen med Skive Kommune også velkommen til det her borgermøde. Der er nok forskel på, hvilke interesser som Skive Kommune og Holstebro Kommune har i det her projekt, men vi har helt sikkert interesse i, at vores borgere og virksomheder får mest mulig gavn af det her vejprojekt og mindst mulig gene heraf. I den del af projektet, som ligger i Holstebro Kommune, er der flere veje, der krydser Herningvej. Trafikken på vejen er forskellig, og vejen har forskellige funktioner i vores hverdag. Vi skal finde ud af, hvilke konsekvenser en opgradering af Herningvej har for afviklingen af trafikken i området. Konsekvenserne for jer, der bor i området, og for naturen. Kommunerne er allerede af Vejdirektoratet inviteret med i et såkaldt teknikerudvalg, som består af administrative repræsentanter fra de berørte kommuner og andre relevante myndigheder, for eksempel Naturstyrelsen. Formålet med teknikerudvalget er, at kommunerne løbende bliver orienteret om projektets fremdrift og løsninger, samt at repræsentanterne i fællesskab kan drøfte de særlige emner, der medtages i miljøkonsekvensvurderingen. Det er i teknikerudvalget, at kommunen kan pege på de hensyn, der skal tages lokalt. Det kan være hensyn til afvikling af trafikken, hvor bilerne skal køre fremover, hvor det er hensigtsmæssigt at opretholde en vejadgang til Herningvej, og hvor en tilslutning eventuelt kan lukkes. Hvordan sikrer vi, at vi kommer på tværs af Herningvej, både som bilist, cyklist og ikke mindst også som gående? Det er også i kommuner, eller det er også her, kommunerne for eksempel kan pege på forskellige konsekvenser, som vejanlægget vil få for naturværdier og rekreative områder. Vi har et stort kendskab til de her forhold i kommunerne. Men vi ved nødvendigvis ikke alt, og vi ved slet ikke alt om, hvordan I som virksomheder og som borgere oplever hverdagen, og hvilke udfordringer I tror, der kan komme i forbindelse med det her vejanlæg. Det er derfor, det her borgermøde, det er rigtig vigtigt for os, for os alle sammen, både for Vejdirektoratet og for os i kommunerne, så vi hører, hvad I mener og tænker om vejanlægget. Vi ved, at det kommer til at lave nogle ændringer, at nogle adgangsveje bliver ændret i sådan et projekt her, og det kan gå ud over jer og som borgere. Det kan være nogen af jer, der har nogle gode idéer til, hvordan vi får løst de her givne udfordringer, og derfor er det rigtig vigtigt, at I kommer med idéerne i høringsfasen. Jeg er her som politiker for at høre, hvad I har spørgsmål og input til projektet, og for at blive klogere på, hvad vi som kommunale repræsentanter kan tage med i den videre drøftelse med Vejdirektoratet. Samtidig er det vigtigt for mig at sige, at selvom I ytrer jer her i aften, så er det også vigtigt, at I sender jeres bemærkninger til Vejdirektoratet, inden høringsfristen udløber den 15. juni, og det vil jeg mærke i år. Jeg ser frem til en rigtig god aften, hvor jeg bliver klogere, og sammen med jer bliver klogere på det her projekt, som Vejdirektoratet har sat gang i. Og nu vil jeg give ordet videre til Vejdirektoratet. Jo, tak. Inden jeg går i gang, så vil jeg også lige sige, at vi har noget kaffe og en kage, eller en småkage, og lidt sodavand, og det kan man tage, når vi er færdige her. Men
Han har sagt, dem der står dernede, I må altså også gerne tage nu. Det er den ene fordel, der er ved at stå op. Så I kan tyvstarte det ved kaffebordet, ikke? Ja. Hvorfor er vi her i dag? Der er flere grunde. Dels er vi sådan set meget enige i det, som Kenneth sagde. Det er blandt andet det handler om. Vi vil også rigtig gerne forsøge at præsentere baggrunden for projektet, altså det vi ved lige nu. Jeg vil skynde mig at sige, og det hører I måske flere gange i aften, det er ikke nødvendigvis rigtig meget, vi ved endnu. Vi er lige i starten af en fase, hvor vi skal til at planlægge og undersøge noget mere. Men det er i hvert fald en af baggrundene for at være her og fortælle, hvad vi nu trods alt ved, og hvad der skal til for at komme videre med et eller flere projekter, som man kan beslutte i sidste ende. Og vi vil selvfølgelig også kunne svare på alt, hvad I stiller af spørgsmål, som vi ved nu. Der er bare en del, vi ikke ved endnu. Den overordnede baggrund er den her store politiske aftale, infrastrukturplanen 2035, som Folketinget vedtog sidste sommer. Rigtig mange projekter, rigtig mange vejprojekter, rigtig mange baneprojekter, rigtig meget andet transportrelateret. Et af de projekter, der blev besluttet, det var at opgradere strækningen her, 34-26. Og det er så der, vi står nu. Hvad kan man sige? Der er sat penge af til at bygge projektet. Det er besluttet i den her politiske aftale fra Folketinget, at det skal ske fra 2031 og frem. Men den her planlægningsfase, som er afgørende for at finde ud af, hvor skal vejen ligge, og hvordan skal den se ud, og hvem kommer den til at berøre positivt og negativt, jamen det gør vi allerede nu, så der kan blive en klarhed noget tidligere end 2031. Selve opgaven og hvad vi skal undersøge og beskrive er godkendt i sådan et kommissorie, hedder det, på vores hjemmeside, hvor politikerne har lagt fast mere præcist, hvad det er, vi skal kigge på. Det kan man læse på vores hjemmeside. Her er sådan en lidt overordnet tidsplan for, hvordan en projektorganisation og et flow i sådan et projekt ser ud for os. Vi er helt deroppe i starten, idéfase hedder det, men er lige så meget en fase, hvor vi vil fortælle, hvad vi ved, og meget gerne høre, hvad I ved, og hvad I tænker om selve projektet. Så går selve miljøvurderingerne og de tekniske tegnevurderinger af, hvad der kan lade sig gøre vejteknisk osv., de går i gang, forløber et godt stykke tid, og så vender vi tilbage med en eller flere forslag, det bliver nok flere i det her tilfælde, på hvordan en vej eventuelt kunne se ud. Og så vil der være en mere formel offentlig høring, altså hvor der ligger nogle færdige projektforslag, som man så kan mene om, hvad man vil. Og det samler vi op, og så bliver der en politisk proces via transportministeren. Og derefter går man ned i de blå, bokse her. Det er så først noget, der sker fra 2031. Som det lige også er blevet sagt, så er den her indledende fase i gang nu, og vi vil rigtig gerne have jeres besøg med, både her i aften. Det er vigtigt, men det er lige så vigtigt for os, måske endnu mere vigtigt, at hvis I har noget, I gerne vil aflevere, eller nogle meninger, eller nogle forslag, jamen så skal I gå ind og skrive dem på vores hjemmeside, hvor der findes et link her. Den folder, som mange af jer heldigvis har fundet, der står de her ting også beskrevet, så man kan altid finde det der. Hvis man ikke har fået den, så tror jeg, der ligger nogle flere derude, man kan tage på vejen ud. Ja, Kenneth var lidt inde på det. Det her er ikke noget, Vejdirektoratet gør af sig selv. Det gør vi sammen med de kommuner, det berører og løber igennem den region, der er, og Natur- og Miljøstyrelsen også. Og så er der, når man først kommer i gang med det mere tekniske, jamen så er der utrolig mange berørte, og de vigtigste er jo selvfølgelig dem, der ejer noget jord og noget land, og dem, som bor her, som kan blive berørt af sådan et anlæg her. Så dem,
kommer vi også til at have rigtig meget samarbejde med, og vi kommer sandsynligvis til at snakke med mange af jer, når projektet kommer lidt længere. Udover det er der også forskellige andre forhold, ledningsejere og museumsforhold og fredninger og sådan nogle ting, som vi også kigger på. Alt det vil Elisabeth Krog fortælle meget mere om. Hun får ordet nu. Hun er projektleder. Tak for det. Ja, prøv lige den her. Jeg hedder Elisabeth Krog. Kommer fra Vejdirektoratet og er projektleder på det her projekt. En miljøkonsekvensvurdering. Tidligere der blev det kaldt en VVM-undersøgelse, altså en vurdering af virkningerne på miljøet. Men nu er det døbt om. Det hedder ikke VVM længere, det hedder en miljøkonsekvensvurdering. Men det er det samme, det vi laver. Så det er bare lige for, hvis nogen af jer har hørt VVM tidligere, så ved I i hvert fald nu, det hedder miljøkonsekvensvurdering. Hvad er det for en undersøgelse? Ja, det er en miljøkonsekvensvurderingsundersøgelse, vi skal lave. Det er, at vi skal belyse konsekvenserne af en udbygning i forhold til miljø, i forhold til trafik, naboer og økonomi. Vi skal prøve at tilpasse nogle forskellige forslag til nogle linjeføringer til en udbygning. Dem skal vi prøve at tilpasse bedst muligt til de omgivelser, der er derude, så det påvirker mennesker og miljøet mindst muligt. Vi skal inddrage offentligheden i sådan en miljøkonsekvensvurdering, både det vi gør nu i dag, hvor vi har en indledende idéfase, forslagsfase, men der kommer også en afsluttende idéforslagsfase på et senere tidspunkt i projektforløbet. Og så skal vi skabe et politisk beslutningsgrundlag for politikerne til at tage stilling til projektet, hvordan det nu kommer til at se ud. Undersøgelsen, hvad omfatter sådan en undersøgelse? Jamen Carsten, han var lige kort inde på det. Vi laver en teknisk skitseprojektering af projektet. Vi ser på, hvordan kan vi udbygge, hvordan kan vi opgradere rute 34, rute 26 derude, sådan så, at det giver mening. Vi kortlægger miljø- og naturforhold inden for det, man kalder en undersøgelseskorridor, som typisk er mellem 100 til 200 enkelte steder, endnu 300 meter fra den eksisterende vej derude i dag. Vi vurderer så konsekvenserne af den her udbygning af vejen op imod den kortlægning af miljø- og naturforhold. Og så laver vi nogle projekttilpasninger. Vi forsøger at minimere påvirkningerne. Vi forsøger også at eliminere de påvirkninger, vi nu engang kan. Men det er ikke dem alle sammen, vi kan komme omkring. Så laver vi nogle afværgeforanstaltninger, og det kører ligesom i ring. Og det er det, man kalder den iterative proces. Så kører det ligesom i ring. Og det kommer til at køre over de næste, i hvert fald det næste år, måske endda halvanden. Det bliver simpelthen den proces. Der er mange aktiviteter, mange forskellige fagemner, som vi skal have ind over, og som vi skal vurdere og kigge på. Og det vil jeg lige præsentere jer lidt for, nogle af de emner, vi kommer ind over. Projektet og omgivelserne, det er, vi er der med det røde. Altså den strækning, der er markeret med rødt på det kort, I ser heroppe, det er den projektstrækning, Haderup-Skive, som vi skal lave en miljøkonsekvensvurdering af. Det er en cirka 20 km tosporet landevej med 80 km i timen. Der er flere steder, hvor den egentlig er skiltet ned til 60 km i timen. Det er en smal vej. Det er en utidssvarende, kan man sige, i forhold til dagens standard. Der er periodevis trafikafviklingsproblemer, blandt andet på grund af forholdsvis mange lastbiler på strækningen, og til tider også landbrugskøretøjer på strækningen. Der er, ja, vi tager den senere, ikke? Ja, okay. Der er rute 34. Den første del af strækningen ned fra Haderup og op til, hvor der er markeret med en sort streg på kortet derop. Der er rigtig mange sideveje, vejadgange og flere kryds på den strækning. Mange markadgange også. Rute 26, den stiplede streg, som kører ind igennem byen igennem tre rundkørsler. Hele formålet, kan man sige, med det her projekt, som vi er sat til at undersøge, det er jo, at vi skal forsøge at forbedre adgangen. Både til Skive, til Nykøbing Mors og til
Hanstholm, det vil sige nordpå i forhold til vores projektstrækning. Og Vejdirektoratet gennemfører faktisk også en miljøkonsekvensvurdering for opgradering af strækningen fra Nykøbing Mors. Det er den, der er markeret med orange på kortet deroppe og op til Hanstholm, hvor man skal også forsøge at forbedre kapaciteten på den del af strækningen. Og opgraderingen af den samlede rute 26-34 sammen med den Haderup omfartsvej, der er åbnet her i efteråret 2020, som en 2 plus 1 vej, altså en motortrafikvej. Det skal sikre nogle bedre adgangsforhold ned til motorvejsnettet længere sydpå, nede ved Herning. Det kommissorium, som Carsten han snakkede om, det vil sige den politiske aftale, der ligger for det arbejde, vi skal udføre, skal der være fokus på fremkommeligheden på strækningen. Vi skal undersøge og se for opgradering af strækningen til det, man kalder en 2 plus 1 vej, altså en motortrafikvej. Og vi skal herunder undersøge for etablering af en ny omfartsvej vest om Skive. Det er den, I ser på tegningen deroppe fra Ringvejen af. Og så, jeg kan vist pege med den her, så det er herfra. Og den ligger inden for, den linje skal I ikke tage for pålydende nu. Det er bare for at tegne en streg og sige, det er det område, vi har udlagt, det man kalder et undersøgelsesområde, inden for det område, i nærområdet af den der. Det er der vi undersøger for en ny omfartsvej. Vi skal undersøge for etablering af cykelstiforbindelser langs strækningen. Ikke nødvendigvis cykelsti, der kører lige ved siden af vejen, hele vejen op, men også så de cyklerne bliver koblet op på eksisterende cykelruter, cykelveje i området, der er derude. Vi skal også undersøge for det, man kalder et 0-plus-alternativ. Og et 0-plus-alternativ, det er udbygning af den eksisterende vej og mindre nyanlæg, kan man sige. Altså, hvor man forsøger at forbedre kapaciteten på den eksisterende vej, sådan så at det er mindre kapacitetsfremmende foranstaltninger. I det her tilfælde, der vil det være for eksempel den stribede, eller den stiplede linje her, der man går ind og se på, hvordan kan vi opgradere den strækning, sådan så at lastbiler og andre bedre kan transporteres på den. Det er der, vi også har nogle fremkommelighedsproblemer og udfordringer i nogle af de rundkørsler, der er særligt i myldretiden. Men det skal vi også undersøge for, altså det er et 0-plus-alternativ. Og så er der afsat, som Carsten også lige sagde, i infrastrukturplanen 1,144 milliarder kroner til opgaven, til projektet. I en eller anden udstrækning, så er det en, om end ikke en bunden opgave, men vi skal finde et projekt, der kan koste det her, det er det, der er afsat. Så vi skal hele tiden være nøje overveje undervejs i vores projekt gennemførsel, hvad er det, at det her det koster. Vores undersøgelse den baserer sig på en tidligere undersøgelse. Tilbage i 2012 der blev der gennemført en samlet forundersøgelse for strækningen helt ned fra Herning op til Hanstholm, hvor man så på det hele i en større sammenhæng, større perspektiv. Vi tager udgangspunkt i den undersøgelse, det står også i kommissoriet. Og forundersøgelsen, hvis man har lyst, den kan I så læse inde på vores hjemmeside. I kan finde den derinde. Det er så det man kalder deletappe 6 og deletappe 7. Det er vores delstrækning, der hedder det i den her forundersøgelsesrapport. Udgangspunktet for undersøgelsen, det er, og det er også nogle af de ting, der står i forundersøgelsesrapporten, det er et bredere tværprofil, er der behov for på strækningen. En 2 plus 1 vej bliver der anbefalet med midt- og autoværn. Rute 34, der skal vi undersøge for forbindelsesanlæg, altså muligheder for at komme af og på, ved Hjelmvej, Flyndersøvej og ved Kisomvej. For en rute 26, altså ved en ny omfartsvej, der skal vi undersøge for også forbindelsesanlæg ved Ringvejen og ved Holstebrovej og Rude Møllevej, altså lige omkring Østerdølby. Og så skal vi undersøge for de her tiltag for lette trafikanter, for hvordan de kan komme på tværs af vejen, når det er, at vi opgraderer vejen. Og der er også angivet nogle steder, hvor det er, at vi starter med at se på. Men det skal så siges, at den her forundersøgelse den ligger tilbage fra 2012. Og tingene kan jo have ændret sig noget, det er 10 år siden. Vi går dybere ned i det, vi analyserer tingene dybere, end man måske gjorde. Man gør det ikke så meget i en forundersøgelse i samme grad, som man gør i en miljøkonsekvensvurdering, der undersøger man tingene et step dybere.
Og det kan være, der viser sig nogle nye muligheder, men vi starter her. Det er det her, vi tager udgangspunkt i første omgang, og så arbejder vi os ind i projektet og fremad i forhold til, hvad vi støder på undervejs. Naboer og adgangsforhold. Det er jo en strækning, der er karakteriseret af, at der ligger rigtig mange enkeltliggende ejendomme langs med strækningen. Samtidig så ligger der også de her mindre bysamfund med kobling til hinanden, også nogle gange på tværs. Det kan være indkøb, det kan være skole, det kan være fritidsaktiviteter eller arbejde. Der er andre former for koblingen. Med hensyn til adgange og arealer, vi ved, at der er rigtig mange vejadgange direkte ud til, særligt især på rute 34. Og der er også mange landbrug eller markadgange, som vi også kalder det. Vi er opmærksom på, at der er flere krydsninger af offentlige veje. Det er normalt i dag, at man færdes på tværs og ud på rute 34, delvis rute 26. Det er noget, vi er opmærksom på. Man kan sige, efter at i det, man kalder en driftsperiode, eller efter at projektet det har været anlagt, jamen, der kommer til at være nogle veje, hvor i dag er adgang, dem kommer vi til at lukke. Så frem, vi skal opgradere hastigheden, og vi skal undersøge for en 2+1 vej. Men det er ikke sådan, at vi siger, at nu lukker vi bare dem, og så er vi færdige med den opgave. Nej, vi kigger også på, hvordan kan det så lade sig gøre for dem, der bor der, hvor man lukker. Hvordan kan de så komme ud? Hvordan kan de blive forbundet med en anden vej i baglandet? Er der nogle ekstra veje, vi eventuelt skal, nogle mindre delstræk af nogle veje, der skal anlægges, for at man kommer op på et andet vejnet i baglandet, hvis man kan sige sådan. Vi skitseprojekterer ikke ned til den mindste detalje, eller i en høj detaljeringsgrad, men vi kigger på, hvad det er, der skal omdirigeres, og hvordan det så kan lade sig gøre. Vi får behov for at inddrage arealer, både til det her anlæg, er det permanente, altså en udvidet vej, der inddrager vi arealer af de vejanlæg. Vi får også behov for at arealer i det, man kalder anlægsfasen, altså arbejdsarealer. Vi skal have nogle arbejdspladser, og vi skal have nogle arealer langs med vejen. Det er noget, hvor vi laver, det kalder man sådan henholdsvis permanente arealer og midlertidige arealer. Der er sikkert nogen, der sidder måske og overvejer, jamen, hvordan så egentlig med ekspropriation, eller hvad er mine muligheder? Vi har i hvert fald også haft nogle folk, der har haft ringet, fordi man bliver lidt nervøs og tænker, hvordan hænger hele det her sammen, og hvad er forløbet? Og ekspropriation, det sker ikke endnu. Vi har ikke det mandat, der skal til for, at vi kan ekspropriere allerede nu. Vi har i gang sat en undersøgelse, som Carsten også var inde på, og den undersøgelse, det er den her markeret med grønt deroppe, ikke? Det er en undersøgelse, der kommer til at køre over de næste 2 år. Og vi er helt i starten, indledningen af den her undersøgelsesfase. En ny statsvej, hjelmen til det, det er en ekspropriations, statsekspropriationsloven. Det vil sige, vi kan gå ud og erhverve de her arealer, der måtte være behov til via den hjemmel. Berørte lodsejere, de får naturligvis en eller anden form for erstatning, når de lider et tab. Men det er en uvildig kommission, det er ikke Vejdirektoratet, sådan det er en uvildig kommission, altså det, man kalder en ekspropriationskommission, som forestår de her eksproprieringer på et senere tidspunkt. Fordi det er det, man så kan se her, det er, når politikerne de har truffet en beslutning, altså ud fra den her miljøkonsekvensvurderingsundersøgelse, som vi er i gang med nu, når de har truffet en beslutning, kom lige lidt for stærkt her, så kommer ekspropriation i næste fase af projektet. Så det er bare lige, så man bare lige får et indtryk af, hvordan det er, sammenhængen den er i den her fase af projektet. Miljøkonsekvensvurderingen, den kommer til at omfatte en række kortlægning og vurderinger af forskellige miljøforhold. Her er de inddelt i 3 overordnede kategorier for mennesker og samfund, natur og biodiversitet og noget vand og jord.
For eksempel mennesker og samfund, det kan være støj, det kan være luft, det kan være lysforhold, det er rekreative forhold, arkeologi. Det er en vi går ind og beskriver, hvordan ser den eksisterende situation ud i dag. For eksempel under rekreative forhold, vi går ind og beskriver, hvor er det, der ligger nogle idrætsanlæg, hvor er det, der er nogle fodboldbaner, hvor er det, de går til gymnastik hen, hvor er det, at der er nogle stier, nogle ridestier, nogle cykelstier, andre ting, som man benytter sig af, vandrestier. Og hvordan kunne vores projekt påvirke dem, og hvordan kan vi afværge, at de bliver påvirket. Det er det, vi gør inden for alle de her forskellige miljøemner. Og for så vidt angår feltundersøgelser eller naturdelen, der har vi varslet, at i starten af marts måned, at vi vil komme ud og lave nogle feltundersøgelser. De er igangsat. Feltundersøgelserne kommer til at køre over hele den her sæson, altså det vil sige fra marts måned af, og så frem til og med september, vil jeg tro, måske ind i oktober. Der bliver undersøgt vandhuller, enge, søer, vandløb. Hvad er det for en natur? Hvad er det for en flora? Hvad er det for en tilstand, de har, skovområderne? Vi undersøger... jeg kan lige tage den næste... Med hensyn til feltkortlægning, jeg kommer lige lidt ind på det næste gang, næste slide også. Men det er også muligt, at der kommer andre folk derud på strækningen. Det er ikke noget, vi har varslet endnu, så der kommer ikke nogen, før det er, vi varsler det. Men det kunne være, at vi skulle have lavet nogle geotekniske undersøgelser. Det kunne være, at der skulle være nogle arkeologer eller lignende. Det ved vi ikke endnu. Der er ikke noget, der umiddelbart siger, at vi måske kommer til det, men I vil blive varslet, hvis det er. I øvrigt så er det muligt, at I ser forskellige... Vejdirektorats folk ude på strækningen. De går ikke ind i nogens have eller noget, men de er bare ude på strækningen, får så et overblik over det, og det gør vi sammen med vores rådgiver, som er Rambøl i den her sag. Med hensyn til naturforholdene, så ved vi er opmærksom på, at der er nogle Natur 2000 områder derude. Det er det, I ser lidt med noget grønt markeret og noget andet markeret også. Altså ned omkring Flyndersø, Hjelmhede, Stubegårdsø. Vi har også et fuglebeskyttelsesområde ude i Flyndersø. Og vi har Karbo, som er et Natur 2000-område også. Der er nogle særlige restriktioner. Hvad må man ikke i forhold til et Natur 2000-område? Det er noget af det, vi er opmærksom på. Vi har fredet områder derude også. Og fredet områder, der er der også nogle stærke restriktioner, nogle forhold, man skal leve op til. Flyndersø, Jærlhede, Karbo. Vi har en række paragraf 3 beskyttede områder. Nogle steder større sammenhængende paragraf 3 beskyttede områder. Og vi er ude og undersøge blandt andet også for de her beskyttede arter. Bilag 4 arter kalder man den. Det kan være odder, det kan være flagermus, det kan være andre. Det er noget af det feltarbejde, vi er i gang med for øjeblikket, og vi vil undersøge det nærmere. Man kan sige, en del af det, der også kommer til at indgå i forhold til den kortlægning, vi laver, finder vi ud af, at der går mange ådder over her, der er mange i det her område, så vil vi også prøve at se på, hvordan kan vi afværge, at det kan være faunapassager, eller det kan være udbygning af de eksisterende faunapassager, opgraderinger og lignende. I den her miljøkonsekvensvurdering, der kigger vi på, udfører vi nogle trafikale vurderinger. Altså, der anvendes nogle eksisterende trafikale trafiktællinger, og så gennemfører vi nogle modelberegninger. Vi laver nogle trafikmodelberegninger, for det er, at vi ser på situationen i dag, og så bliver den fremskrevet til 2035, 2040. Jeg er ikke helt klar over, hvor vi lander hen. Jeg tror, det er 2035. Man kigger på nogle kapacitetsforhold, altså de her trafiktal, som man så har fremskrevet, vil den vej, man nu er i gang med at skisse og projektere, vil den egentlig have den kapacitet, vil den kunne afvikle den trafik, der kommer i fremtiden. Så vi indretter vejen, projekterer vejen i forhold til den trafik, vi forventer, der kommer i fremtiden, som modellen siger. Der bliver lavet nogle vurderinger af tilslutninger og ændringer af de krydsende tilstødende veje. Det er også en del af de trafikale vurderinger, der bliver lavet. Der bliver kigget på omkørsler ved vejlukninger, vurdering af forholdene for cyklisterne og ikke mindst den overordnede sammenhæng i forhold til den kollektive trafik. Er der ikke meget varmt herinde? Kan man åbne eller få lidt gennemtræk eller mange vinduer, tak? Fordi jeg er lige ved at... Ja.
Ej, det ja, tak. Ja. Ja. Nå. Jeg fortsætter igen. Baseret blandt andet på de der trafikvurderinger og beregninger, som det er, at vi udfører, de trafik, som vi modellerer os frem til, der laver vi også nogle støjberegninger. Vi udfører nogle støjberegninger for at vise de støjmæssige forhold, altså både under den nuværende situation, altså hvor meget støj er der fra vejen i dag, og hvor meget støj kommer der til at være i fremtiden, igen fremskrevet til 2035-2040. Hvad er det for nogle konsekvenser, sådan en udbygning af vejen vil få støjmæssigt? Og vi kigger på konsekvenser i både det, der hedder en anlægsfasen, og det, der hedder driftsfasen. Så når det er, at man skal ud og hamre spunds i, eller man skal ud og lave, så kigger vi på hvor meget larmer det, og hvad siger kommunens støjgrænser omkring det. Det sammenholder vi det med. Og hvad sker der i driftsfasen, altså som den mere permanente situation? Der vurderer vi højt for behovet for nogle støjdæmpende foranstaltninger også. Støjdæmpende foranstaltninger typisk i form af nogle støjskærme, nogle volde eller i form af noget tilskud til noget facadeisolering, hvis det mere er enkeltliggende ejendomme. Støjskærme og støjvolde kommer typisk på tale, når det er, at vi har mindst 5 sammenhængende huse eller boliger. Og at en støjvold eller en støjskærm vil kunne opnå en støjreduktion på mindst 3 decibel. Og det er i områder, hvor støjniveauet er større end 58 decibel, som er Miljøstyrelsens grænseværdi, hvor det er, at vi går ind og analyserer og undersøger støjforholdene nærmere i forhold til støjdæmpende tiltag. Af øvrige andre forhold, som der også undersøges, jamen der undersøges de arealmæssige forhold i sådan en miljøkonsekvensvurdering. Vi finder ud af, og jeg tror også, jeg kort nævnte det før, vi forsøger at opgøre, hvor stort et areal skal vi bruge permanent til opgraderingen af vejstrækningen. Hvor stort et areal skal vi bruge midlertidigt. Der vil være fokus på anlægsperioden også. Der vil være fokus på trafikafviklingen i anlægsperioden, hvor det er, at vi forsøger at opretholde vejen, kan bruges også i anlægsperioden. Der kan eventuelt være tale om en etape opdelt udbygning, og så en koordinering med øvrige anlægsprojekter, der finder sted i af statens anlægsprojekter, der finder sted i nærområdet, vil jeg sige. Der bliver udført en erhvervsanalyse til at ja, det siger sig selv, til at kortlægge de eksisterende. Og så bliver der lavet anlægsøkonomi og samfundsøkonomi. To faktorer, som også politisk bliver vægtet. Tidsplanen for projektet. Vi er i det sene forår, må man sige, af 2022. Borgermøde, indkaldelse af idéer og indledende idéfase. Fra herfra og frem til vinteren 2023, der arbejder vi med undersøgelsen, arbejder med skitseprojekteringen, færdiggør vores kortlægninger, laver vores vurderinger, går ind i den her iterative proces, arbejdsproces, hvor det kører rundt og rundt. I løbet af foråret 2024, der forventer vi at udarbejde en sammenfattende digital rapport, det vil sige, at den her miljøkonsekvensvurdering, den offentliggøres på vores hjemmeside, som en sammenfattende rapport, men også alle baggrundsrapporter vil ligge på hjemmesiden. Omkring 2024, medio 2024, der har vi den afsluttende offentlige høring i projektet med et borgermøde igen, og mulighed for at komme med indsendte høringssvar. Og i slutningen af 2024 forventer Vejdirektoratet at have udarbejdet et høringsnotat og en indstilling til politikerne, som fremsendes til dem. Den videre proces efter i dag, hvis man bare tager på den lidt mere korte bane, altså så vil vi gerne, som det også blev gjort tidligere her i aften, opfordre jer alle sammen til at indsende et høringssvar. Det skal I gøre på vores hjemmeside.
Jeg kan lige vise jer hjemmesiden her i den næste slide. Det vi gør, efter I har indsendt jeres forslag og idéer, det er, at vi samler op på dem. Vi behandler de enkelte, og vi laver en besvarelse. Ikke en direkte personlig besvarelse, men sådan, så man i hvert fald kan genkende, at der er nogen, der har forholdt sig til den her idé, man nu engang har indsendt. Vi udarbejder et høringsnotat, forventer vi, det kommer efter sommeren, men i øvrigt så alle de forslag og idéer, der ligger inden for den ramme af den opgave, vi nu engang er blevet stillet, de vil så blive inddraget i det videre arbejde med projektet. Hjemmesiden, den ser sådan overordnet sådan her ud, som I kan se her på den her side, og vi har en stor blå kasse hernede, og det er hernede, at I trykker og siger indsend dine bemærkninger, og så er der skal man udfylde lige lidt navn og adresse hurtigt og skrive, hvad det er. Mere kræves der ikke. Det er forholdsvis let, og man får en kvittering efterfølgende for, at man har indsendt sit høringssvar. Ja, jeg tror, det var her.